Hej, i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver en håndstand. Man laver først sådan der. Sådan der. Og så tager man min arm sådan der. Sådan der og sådan. Sådan der og så sådan der. Og nu skal jeg vise jer, hvordan man laver en håndstand, og så bagefter en bro. Altså en bro, det er sådan der. Det der, det er en bro. Og når man skal varme op, så skal man bøje ryggen. Og lige meget. Og så skal man det der. Og det der. En håndstand med en bro. Sådan der skal man lave. Sådan der. Og så skal vi lave en mexican håndstand. Man skal bøje ryggen. Man skal lave en helt almindelig håndstand, og så skal man bøje ryggen sådan der. Ligesom den der. Undskyld. Undskyld igen. Hold lige til, hvad det er sådan der, med bare uden bro. Sådan der. Og så her er der nogle andre træk, som jeg kan gøre med håndstande. Og der er sådan en lille hund. Hej hund. Hej. Kit. Say hej. Say hej. Kom her. Tak for at se min video. Jeg håber, I kan lide det. Hej hej. Og hvis I vil, så kan jeg godt lave en ny video, når jeg laver alle mulige træk. Eller hvis I vil. Og så har jeg mange dyr, så jeg kan lave alle mulige videoer af dyr. Kanin. Hund. Hest.
køer, alt muligt. Sådan alt muligt. Og så hvis vi vil komme hos mig, så er I velkommen. Men I skal bare skrive, hvad det hedder, alt muligt. Men jeg håber, I kan lide det. Hej. Hov, jeg kan også vise jer min hest, hvis I vil. Og min hund. Og masser. Okay, vi starter med hesten. Okay? Hesten, der hedder Amir. Hej, Amir. Hej, Amir. Hej. Han er 5 år gammel. Hund. Han er så vildt irriterende. Han leder black. Han er en labrador. Nu kører jeg derovre. 5. Det er store 4. Den er enorm. Jeg kan kulle min. Hej, Asger. Hej, Asger. Det er så min lille hund. Hundi. Og det er så Rio, min lille hund. Favorithund. Han er der. Han er bare så nettet og irriterende. Ja, Rio, du er sød. Ja, du er. Ja, Rio, ja. Og så er der Cookie. Au! Så den bider øje mig, Rio. Hold så stopper festen nu. Nej. Det er min irriterende hund. Altså, hun tripper min liv her. Butcher, hej. Sig hej. Sig hej. Sig hej. Sig hej. Okay, så er jeg færdig. Men jeg kan ikke finde mine kaniner. Altså, faktisk var det lige derovre. De er derovre. Men måske kan jeg lave en anden video, så kan I se det. Okay, hej. Og I kan skrive nedunder, hvis I vil spørge mig noget, eller hvis I vil, at jeg skal lave en ny video. Men velkommen. Hej.